Så nu har jeg jo ikke nået at se, hvad der ellers står. Men der, jo, jeg tager lige en ting til. Må jeg godt lige tage den fedeste album lige nu? Den må vi lige gøre reklame for. Count to 10 af Tina Dickow. Der er et eller andet i hvert fald, som vi siger mig noget om, at hun kan godt lide kvindelige artister, der spiller med en guitar, og som tør noget og gør noget, og ikke står og er poppet som Britney Spears eller den type.